Vi glæder os rigtig meget til alle de gæster, der kommer og gæsteruer. I Danmark, der kommer fra Sverige, der er en fra Tjekkiet. Yeah, it's going to be tough races. It's a quite flat water, and then it's going to be more physical. So, and I know there's some strong competition, especially Vítězslav from Czech Republic. I hope good racing, and I would like to win. First time to beat Peter Berg from Sweden. Jeg er min partner Kasper Christensen. Vi skal ud og ro i den åbne herreklasse, hvor vi kommer til at møde mange stærke mænd og meget sådan mere erfarne coastal-roere. Men vi har mest har noget for at have det sjovt. Altid fedt at kunne lave et løb på hjemmebane. I expect a very quick race. There's no waves and very little wind, so I expect that a lot of these rowers and these boats will go actually quite fast and strong. Vi har en damefire, hvor det er to tætte hold, der er på herresiden, nogle tætte singleskoller og nogle dobbeltskoller, så det bliver super spændende at se, hvordan de ender. Vi alle sammen har givet den en skalle i klubben for at få det her op at stå. At vi kan samle så mange frivillige medlemmer fra klubben. Og det er jeg jo rigtig glad for. Tak for det.